Jeg har siddet model til 2 forskellige portrætter af Lars. Et lille billede, han malede til mig i bryllupsgave, hvor man kun ser mit ansigt. Og så sad jeg til de 4 temperamenter. Og jeg synes, det lille billede fanger mig rigtig godt. Der er noget intenst i det. Jeg havde en ret svær periode i mit liv, da det blev malet, og det har han fanget fuldstændig. De 4 temperamenter synes jeg var svære at sidde model til, fordi det virkede som om det krævede lidt skuespil eller lidt dramatisering at sætte sig ind i de her 4 temperamenter, og 2 temperamenter havde jeg let ved fra naturens side, 2 havde jeg ikke. Nu hvor jeg her på Kastrupgård ser billederne samlet, og sammen med de andre 4 temperamenter, der er malet, kan jeg jo sagtens se, at han har fanget alle 4 temperamenter lige godt i mig. Og det er fantastisk spændende at sammenligne med de andre modeller, at man kan se, jamen, det melankolske temperament, jamen alle er melankolske der, og så videre. At sidde model for Lars var en særlig oplevelse. Jeg er kunsthistoriker med speciale portrætkunst, og har siddet model for andre, men at sidde for Lars var på mange måder grænseoverskridende, fordi at det virkede som om det var en lige så stor oplevelse for ham, som det var for mig. At det virkede som om, at han lagde lige så mange kræfter og følelser i det, som han forventede, at jeg skulle gøre som model. Og det virkede som om, at jeg på en eller anden måde lærte ham lige så godt at kende, som han lærte mig at kende. Og det har jeg ikke oplevet før. Så nu er Lars en af mine venner, så det var også hyggeligt samvær, kan man sige. Men for mig som kunsthistoriker var det en stor oplevelse at mærke, at der stadig er kunstnere, der, for hvem det at skabe kunst virkelig er hjerteblod. At det ikke handler om en portrætbestilling, hvor mange penge det giver, og om det er en kendt eller ukendt model, man har foran sig, men at det handler om det kunstneriske, det handler om de idealer, man har som kunstner, og det handler om at gå hele vejen uden at skelne til tidsplan og budget osv. Og jeg spurgte tit mig selv i den her proces om, hvad han dog skulle bruge alle de skitser til. Og han skulle ikke rigtig bruge det til andet end at lære mig at kende. Og det var fantastisk at mærke en kunstner, der først stopper, når han har lært modellen at kende, i stedet for at stoppe, når hvad skal man sige, man har brug for pengene på bankkontoen, eller har en tidsplan, der siger, at man skal videre. Udover at man selvfølgelig taler sammen, når man sidder model, så er det jo en meget konfronterende ting at sidde model, fordi du i timevis sidder og kigger et andet menneske i øjnene, og hvor tit gør vi i virkeligheden det. Og selvom det er en ven, så hvor tit ser man sine selv bedste venner timevis i øjnene. Og det lærer man også noget af. Så selv når man er stille og holder bytte under en portrætseance, så lærer man noget af at kigge på et andet menneske. Så ligesom han, kan man sige, fysisk portrætterer mig, så har jeg på en eller anden måde jo mentalt haft mulighed for at portrættere ham, bare ved at iagttage ham.